Så bliver jeg bare nødt til at starte forfra. Det var da irriterende. Så er den bare med at vente i noget stykke tid på den her. Venter du virkelig på mig? Nej, det var fordi jeg ikke havde fundet ud af, hvad jeg gjorde. Ja. Så hvad skal vi gøre? Oh my god, hvordan misser jeg det? Jeg tror måske, vi skal gøre det der, som er rimelig svært at gøre. Og hvad er det? Oh my... Bare skip det lort. Der var det. Rigtigt. What? Okay. What the hell? Sådan der. Har du bare tænkt at skippe vejen herhen til? Nej, fordi der er en 1 minut timer på hver gang, når man bruger den. Så vil jeg til den her. Det man faktisk. Så jeg løber bare igennem der speedrunner det hele. Så hvis jeg kan overhovedet nå at komme hen til dig. Som jeg er faktisk meget confident. Okay, så er vi medium. Eller hvad er det nu det hedder? Jo, medium. Oh my god, det her det der. Altså. Oh my god, hvad laver man det der altså? Okay, når jeg skipper den her, jeg gider ikke det der. Det er til det dash. Oh my. Det var pinligt. Det var rigtig pinligt. Jeg gad dash, når jeg var med at skulle hoppe på en underlig måde, derefter skulle man på en eller anden måde. Man lavede bare et 5-block jump med uden noget som helst momentum eller noget shit. 5 block? Tror jeg er det var lidt tæt på det. Altså. Damn. Og det gider jeg sgu ikke også. Og hvad level var det på? Jeg tror det var på level 38 eller noget. Oh my god, det er... Altså... Det er så forlået. Hvorfor var det egentlig, du valgte at spille parkour? Du plejer aldrig at gøre det. Oh my god, hvad er det for noget, altså? What the er det for noget lort, altså? Det var bare det endelig, altså. Oh shit. Oh no, yeah. Oh my god. Why the er den det her, altså? Oh my god. Det altså. Oh my god, altså, lort det altså. Oh. Den der, forbi det her level. Nå, er det den? Oh my god, altså. Altså. Og den her, den bliver svær. Hvor der skipper den bare. Nej. Oh my god, fuck det noget, altså. Oh my god, altså. Yes, fucking, lige kom jeg hjem der. Hvad skal jeg nu? Oh my god.
First try, altså hvorfor fuck vil jeg prøve et svært level, og derefter også et easy level, altså. Et svært og et easy. Ja, de valgte legit med, at de har prøvet et svært level, og derefter bare et easy level, som man klarer first try. Ah. Oh my god, man skal lave fucking med 4 blok jump her. Kære hos Og jeg klarede det. Og så skal man lave et opad, bruh. Altså, hvorfor skal man overhovedet lave 4 blok jumps, altså? Der er ikke 2 4 blok jumps lige i streg, altså. Oh my god, den bliver ved med, altså. Nå, hop, altså. Sådan der, finally, altså. Oh nej. Finally fik jeg lov til at hoppe. Åh. Yes. Den der. Ja. Hvad var det der? Jeg kan se dig! Hey dude! Halløj. Hvor skal jeg så hen? Oh my god, det er en hitter op. Oh my god. Skal man overhovedet derover? Ja, man skal. Hey dude. Og nu er vi nærmest klart det her level. Burde det være, hvis det her ikke var et lorte level, altså. Altså, er et helt. Oh my god, det er kun fordi det er lidt lort. Ja, nu gider jeg ikke det her level længere. Skip, jeg gider ikke det. Så er jeg bare med at vente på den her timer. Ja. Ja, jeg gider ikke det der. Ikke når det er, den skal bug. Så er det Jeremy, hvor man står her og vente. Jeg gider ikke der, når den skal bug fast, den ikke venter sådan noget shit, altså. Jeg gider ikke det. Ui. Åh. Der var sgu lige et fence. Hegn. Oh my god, du skade den ikke. Oh, men altså. Det er altså noget af shit, altså. Det værste shit i verden, altså. Nej, det er det fucking noget af det værste shit nogensinde, altså. Den er det Åh, også, altså. Det samme skete lige for mig. Altså, det er fordi man lander på den, og derefter så man hopper på en eller anden måde af hegnet, selvom man ikke engang har hacksene på til at gøre det, altså. Nej, ikke hacksene. Det legit kræver hacks for at hoppe af hegn på den der måde. Men anyways, så kunne man gøre det på den grund. Altså. Oh my god, det er shit, altså. Oh my god, det er shit, altså. Oh my god, det er shit, altså. Okay, nu skal jeg bare vente på den her timer igen. Godt så der. Hvad fanden er det? Åh, man skal bagom. Åh, shit, der er ladders. Åh, jeg gjorde det. Let's go. Dang it. Sådan der. Alert, don't fall. Alert, don't fall. Yeah. Oh my god, det er shit. Det gider ikke lade en hop, altså. Oh my god, det gider ikke lade en hop. Nu skal man vente på den her lort, der tager mig igen, på grund af at den ikke gider lade en hop. Altså. Man får ikke lov til at hoppe. Jeg holder shit ikke. Altså, der er både den der, og så får man ikke engang lov til at hoppe, hvis ret der kan prøve at gøre det.
Oh my god, den altså, de så dermed. Godt. Oh my god, det er altså, det var bare godt, altså. Oh shit, det er det. Jeg har sagt, det må det godt altså. Jeg giver dig shit, der er det. Ej, tæt. Det er så shit lavet der. Hvad? Hvor røg du hen? Over til næste level. Nå. Fuck, hvordan fuck skal man kunne klare det her? Nå, jeg havde det her mere beatable end det her anden shit derovre, altså. Nå, oh my god. Altså. Oh my god, det er shit, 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 altså. Nej! Og så kommer jeg til at hoppe ud. Det var kraftigt også dumt af mig. Hvor der skipper bare lidt tilbage igen. Goddag. Oh my god. Oh my nano, det er shit, altså. What a game, altså. Lige der. De der carpet, det er slime blocks, så skal du op på en ladder lige her. Oh my god, hvorfor altså. Det ville være bedre, hvis jeg bare fik til sig ud med, altså. Meget bedre. Nej, det er den her. Jeg har aldrig klaret. Jeg tror, jeg har klaret den en gang, og det var det. Fuck, mand. Lige. Jeg gjorde det! Prøv, man. Okay. Man skal line meget præcis op. Det skal man. Kan man så... igen? No way. Der var en sti der. Okay. Så går man lige lidt ud på den, og så... Okay. Klar den. Det er den her. Ja. Hey! Hvad? Du Oh my god. skippede. Hvorfor er du først skib? Fordi du skippede, dang it. Og jeg gad ikke at blive left alone. Du er heller ikke alene. Der var sgu nogle andre der. Tito, stille. Javon skal med i. Okay, så vores første job er lidt det letteste job. Oh my god, jeg gjorde det. Jeg ved godt, kun er vendt i 10 Nej. Er I klar, guys? Der. No, my god. Huh? Se. Fucking bongo tingerling. Se, der er også derfor, jeg faldt noget lidt klar. Hvad er man skal klare det der? Sådan, den er... Hvordan jeg skipper lort der? Hello, my boy. Lucifer. Det er fucking djævlen, det her. Lucifer. Oh my god. Okay, så okay, jeg klarede det. Fucking way. Hvordan? Jeg hopper rundt omkring. Jeg lavede bare Neo i luften. Okay.
Hold. Oh my god. Så vi var måske med hen her. Jeg skal bare lave en 90 degree. Her. Oh my god. Oh my god. Det er faktisk med at få til at se fucking blok. Iskalla kulkee akada kode jusalta en elbore. Sådan. Sut. Du er på lige nu. Den er bare generelt umulig. Nej. Jeg ved det ikke. Men hedder det ikke også umulige levels? Hvad? Hedder det ikke også umulige levels, det her? I don't know. Ej. Men klarede du en lige der? Nej. Skiver du bare? Ja. Okay. Hvor skal jeg hen? No way, jeg skal... Fuck me. Oh my fuck me. Det er nok bare sådan overhovedet ikke, og nej det er den ikke. Jeg tror faktisk generelt den er svær, nej det er den ikke. Hvad står her? Alert, don't fall, alert, don't fall. Because I'm your baby. Åh fuck, jeg sidder fast. Nej, det gjorde jeg ikke. Klarer det? Turkey, yeah, turkey, yeah. Yes, turkey. What the fuck, altså? Hvorfor fuck skal der ud af en headhitter, der er lige her? Altså, dumbass, altså. Oh my god, dumbass. Jeg vil lige være kommet til at trykke skib igen. Men jeg har egentlig ondt i min lillefinger efter fucking holdt kontrollen nede sådan så fucking lang tid. Nå, men bror man, du er seriøst lidt gay i det. Hvad? Du er bare gay. Hvad? Nah. Ja, der er altså. Okay. Yes. Og hvordan klarer man den her så? Nej, det altså, oh my, altså, nu, hvor det så, oh my god, altså. Oh my, hvordan nu, hvor det så. Jeg gjorde det! Oh my god! Oh my, nej, jeg gider ikke længere det shit, jeg går snart bare ud, altså, jeg gider ikke længere, altså, ja, jeg går bare ud.